Livslyset af Georg Brandes. Den vilde storm og den kolde regn, de lege en redsom leg med mit livs usikre lys. Det blusser svagt i tåger, klamme, blege. Det bæver viftende i nattens lys. Når vil det ende? Vifter det hen? Der kan ingen tænde faklen igen. Du genius, evige Gud, som om livet værner. Grib faklen, før den går ud, med vældig hånd, og tænd på ny dens ild ved de flammende stjerner, og spred den stærke gnister, hellige ånd. Lad ej storm og regn få med mit livslys bort. Send mig et tegn på, det ej bliver slukt.